Vi er Dennis og Julie. Vi er taget ud for at undersøge social- og sundhedsbranchen. Velkommen til Social Sundhed TV. Hej Julie. Hej Dennis. Hvad så? Hvad laver vi herude foran? Ja, vi er kommet langt væk hjemmefra. Ja, Struben. Københavnstruben. Hvad er vi skal? Jamen, vi skal ind i Billedcenteret, hvor der lige i øjeblikket er DM i Skills. Og vi skal ind og besøge Mike og Cecilie. De er social- og sundhedsassistenter. Ja. Og de skal konkurrere om, hvem der er de bedste. Så det er sådan noget med, de bedste er de bedste? Det må det jo være. Altså, nu ved jeg ikke, hvad de må være sindssygt gode. Så har I ikke set mig endnu i hvert fald. Ja, det er fint. Tryk. Så Struben, lad os komme ind og se på det. Hej. I skal jo på lige om lidt. Hvornår er det? 10:09. Ja, så lige om lidt. Er I nervøse? Ja, det er det. Kilder lidt i maven, eller? Det gør det. Det gør det. Tag rigtig godt imod Cecilia Christensen fra Aalborg Kommune og Mike Olsen fra Region Nordjylland. Og de går begge to på Sosu Nord. Den første konkurrence i dag. Ja. Hvordan gik det? Så jeg synes virkelig, at det gik godt. Vi nåede alle vores opgaver og mere til os, så det var bare dejligt. Se tilfredse med jeres præstation? Det er det. Og hvad siger træneren herovre? Jeg er fuldt ud tilfreds med deres præstation. Ja. De går roligt på scenen, og de lytter virkelig til, hvad de får af opgaver, og de reflekterer over, i hvilken rækkefølge de skal udføre opgaverne. De samarbejder på scenen, de overholder deres tavshedspligt. De er virkelig dygtige til at få jeres faglige viden i spil. Hvad skal I så nu? Jamen, nu skal vi slappe af. Nu skal vi slappe af, inden vi skal i isolation igen til anden case. Ja. Okay, så I får lov til lige at have lidt fri herude? Ja, det gør vi. Okay, super. Jamen, jeg glæder mig til at se jer senere så. Tak skal du have. Nu er jeg kommet til de her fede standen her bagved. Prøv, mærk, føl, så hedder det. Jeg skal prøve en masse af de her ting her, som det indebærer det at være social- og sundhedsassistent og hjælper. Skal vi bare lige komme ind og møde nogle af dem, der er her? Det kunne faktisk være rimelig fedt. Så kom med. Det er Jon. Du er underviser. Ja. Hej. Hej så, Dennis. Dennis, ja. Hvad er det, vi skal prøve her, Jon? Det er en racer. En racer? Folk har en tilbøjelighed til at falde nogle gange, når man er blevet gammel og svækket. Ja. På navnet, der ville det lyde, som om det var en eller anden bil, jeg skulle ud i, men det er det ikke. Det er det ikke, og det er heller ikke noget med en MBBR-maskine at gøre. Okay, så nej. Så det er helt roligt. Du starter med at falde og lægge dig på ryggen. Så jeg skal bare falde? Hver sko og fald. Nu er du faldet igen. Au, ja. Ja, ej, det er jeg rigtig ked af. Ja, det gør faktisk lidt ondt. Det gør lidt ondt. Hvor går det ondt henad? I ryggen. I ryggen? Ja. Kan jeg bede dig om at bukke benene til at starte med så? Bukke benene? Ja, tak. Det ved jeg godt. Kan jeg det? Ja, kom så. Prøv. Ja. Du gør det så godt. Det er så flot. Vi kører den ind under her. Okay. Og du skal bare slappe fuldstændig af og være dig selv. Mange tak. Så samler vi den her omkring dig, og så er det ligesom den, der ligesom sørger for, at du kommer. Ja. Op igen. Kan jeg få dig til at rulle en smule over på din venstre side? Ja. Du gør det så godt. Er det fint? Ja, det er så nydeligt. Okay. Fjernbetjening, den får du lov til at styre. Okay, sygt. Og nu begynder der at ske noget. Skal jeg hente din rollator også? Det må du meget gerne. Og så op og gå, kom. Ja, du. Det er så godt. Julie! Hvad så? Hvad så? Du har set noget konkurrence. Ja. Nu skal vi have en konkurrence. Nej. Vi skal trykke på nogle knapper med fødderne. Hvad siger du til, at jeg lige udfordrer dig i noget... Hvad hed det? Hvad siger du til, at jeg lige udfordrer dig i noget color race? Jamen, game on. Du taber. Okay. Jeg er blå! Julia! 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 Hvorfor er den grøn? 10 sekunder tilbage. 3, 2, 1, hey! Ej! Du ramte mig. Jeg er blå. Så vi kan konstatere, at på dagen, jeg er bare super fedt, så var hun dårlig, men jeg var bedst. Nu skal vi prøve noget glitter body, og det er simpelthen, hvor det er, man skal se, hvor mange bakterier man har på fingeren. Og der skal vi bruge sådan noget gel her. Nu ved jeg, at du har lige været ude og lave pølser, så... Det er vigtigt, at vi bruger det her først, og så tjekker vi fingeren, så skal vi ud af deres hænder. Ja. Og så skal vi have det på igen, og så skal vi tjekke fingeren igen. Der skal ikke spares på det her gel der. Okay. Sådan der. Ej, på til min negle. What? Vi går lige ud og vasker fingeren. 3 gange.
Det var det, jeg sagde. Jeg kan ikke tage af igen. Okay, godt. Så får I lige noget gelé igen. Ja. Er du klar? Altså, der er jo ingenting, Dennis. Hold kæft, de er beskidt, ja. Mand. Ej, var de beskidt? Ja, så godt. Det er godt, jeg skal. Det er god håndhygge, jeg er. De er stadigvæk. Ej, hvor er det ulækkert, mand. Ej. Jeg tror, hvis det er roligt, vi kan kåre... Jeg gider ikke tage det. Lige det, der skal ske nu, det er, at vi har en masse søde, rare mænd her, som skal hjælpe os med at få det her... Jeg ved ikke, hvad er det? Tøj? Yeah. Ja. Det skal vi have på. Og Julie, jeg synes, altså hvis jeg tog det der fedmedragt på, så ville jeg jo lægge ændre mig. Så den synes jeg, du skal have på. Så vi starter måske med dig. Jeg begynder at se ret fint. Så jeg tror... Hold da. Rejst op. Ja. Ja. Må jeg gøre? Hey! Jeg ved ikke op, hvor det skal ende. Men hvorfor kan du ikke få det i munden? Jeg kan ikke. Det hedder med en god slangekur, det her, det er det. Tænk tids i bukserne. Det var alt for os. Stille. Vi er i gang med anden konkurrence, og lige om lidt, så går Mike og Cecilie på. Og den her gang, der må de ikke kunne hjælpe hinanden. Så vi krydser fingre for, at det går. Det er Christmas! I dag. Hvordan synes I, det gik? Meget rolig, meget god. Altså, man har en god fornemmelse af det, man har gjort, og jeg synes, det er gået så godt. Ja. Så nu er det i morgen. Det står på skud. Er det 1-2 i morgen? 1. Og så finder vi ud af, hvem der er vinder. Så vi krydser fingre. Ja. Jeg har fået at vide, det er en af de slemme psykiatrien, så er I spændte? Ja, det er vi. Er I klar til det? Ja, det synes jeg, vi er. Ja, vi har forberedt jer godt. Det har vi. Helt sikkert. Super. Nå, men jeg vil i hvert fald bare sige tusind tak, fordi jeg måtte have lov til lige at komme og kigge på. I klarer det skide godt. Ja, så I må held og lykke til i morgen, og så krydser vi fingre. Så Dennis, ja. Nu er vi færdige. Ja, det har faktisk været en spændende, men lang dag. Så ja. Det var eddermame med bare fedt i stroben. Damn skills. Vi ses derude. Kan I have det godt? Hej.